Det var så forkert på en eller anden måde. Man kan så snippe. Hvad siger numsen? Og hvad gør tissemanden? Den tisser. Du får tunge. Skal du ikke lige ringe til nogen? Til morfar. Hej morfar. Hvad har mormor? Du har pester på. Hej morfar. Hej Så mormor. skal du huske at sige dok, dok, dok. Dok, dok, dok. Jamen, telefonen. Ind i den. Dok, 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 dok. Kan du lige sige prutter i telefonen nu? Ligner en cigar. Ja, ud af munden. Hvem ringer? Ring, Hvem ring. ringer til dig? Mormor. Den Skal skal du du tage tage den. den?